Velkommen til mobilbredbåndpriser.info og en kort guide til, hvordan du benytter mastedatabasen.dk til at tjekke, hvor der befinder sig master i nærheden af din adresse. Lad os gå ind på vores internet og taste www.mastedatabasen.dk. Mastedatabasen er et stykke værktøj, som IT- og Telestyrelsen stiller gratis til rådighed. Vi har i højre side et kort, der viser, hvor vi er. Det er jo så Danmark. Og i venstre side har vi nogle forskellige muligheder. Vi kan indtaste en adresse, så vil der blive vist et kort over, hvor vi er, og vi kan vælge, hvilke mastetyper vi gerne vil se placeringen på. Det vil være mobiltelefoni i den her sammenhæng. Der er lidt flere muligheder. Man kan vælge, om man vil se de eksisterende, som er stillet op, eller dem, som er planlagt til opstilling. Lad os gå i gang med en adresse. Jeg har valgt en adresse i Brabrand, Hofmannsvej nummer 1, 8220 Brabrand. Til dem, der ikke ved det, så ligger Brabrand cirka 5 km uden for Aarhus centrum, og der bør man forvente en høj dækning. Den grønne drage, som I har her, den indikerer, hvor vi er. Det vil sige Hofmannsvej nummer 1. Okay, godt. Vi skal kigge på, hvad der er master i nærheden af os. Vi vælger mobiltelefoni, og vi vælger UTMS. UTMS er de master, som kan give os den høje 3G turbodækning. For eksempel i 5 megabit i download. Lad os se, hvad der var. Der vises 2 master klods op af vores adresse. Den ene er en Telenor. Det er en UTMS. Jeg zoomer lidt ind. Den er meget tæt på. Den anden, som faktisk er endnu tættere på, er en TDC. Og også en UTMS. Lad os lige zoome lidt ud og se, om der er flere. Jamen det er der. Og grunden til, at der er det, er fordi vi befinder os ganske tæt på Aarhus. Der var en Telia her. Også en UTMS selvfølgelig. Og en mere her. Det er en 3. Husk at højeste også kører på 3. Jeg zoomer lidt mere ud, og vi kan se, at der er masser af master. Mens jeg viser dem, vil jeg lige ganske kort forklare dig, hvorfor det er vigtigt at vide, hvor tæt du er på en maste. Det er således med mobil bredbånd, at des højere signal du har fra den udbyder du har valgt, des højere hastighed kan du opnå i download og upload. Det vil sige, køber du en hastighed, der hedder 5 megabit i download, og bor du, som vores drage gør her, meget tæt på Telenor for eksempel, eller TDC, så vil du ved Telenor og TDC faktisk opleve, at du rent faktisk får 5 megabit i download og upload. Det andet er desværre også tilfældet. Jeg vil nu vise jer skrækscenariet. En adresse i Sorring. Sorring ligger 20 km fra Silkeborg. Jeg bliver desværre nødt til at zoome lidt ud et par gange, fordi der er ikke nogen master særligt tæt på Sorring. Nu kalder jeg det skrækscenariet. Og hvorfor gør jeg det? Jo. Bor du i landdistriktet, hvor der ikke er sat så mange master op som i bydistriktet, vil der altså desværre i visse tilfælde være meget langt til nærmeste mobilmaste. Den tætteste vi har her, det er en TDC-maste. Men lad os lige zoome lidt mere ud. Se, der var lidt mere. Der er faktisk en, ja, det var den vi havde før, TDC-masten. Der er en hernede, der faktisk er næsten tættere på, vil jeg sige, eller måske lige så tæt på. Der er en Telenor, og der er en 3 og en TDC i Låsby. De er også tæt på, eller i nærheden. Og vi har en TDC mere. Lad os se, om der er planlagt montering af nye master i nærområdet. Der er desværre ikke planlagt nogen tættere på, end dem vi har kigget på. Mens jeg kigger på dem, vil jeg kort opsummere, hvorfor det er vigtigt at tjekke på mastedatabasen. Se, i Sorring havde vi 3 TDC master
der lå fordelt rundt omkring, og vi havde nogle ganske få fra de andre selskaber, og derfor kan vi konkludere, at den bedste dækning vil vi formentlig opnå, hvis vi benytter TDC's net på vores mobile bredbånd. Så TDC er jo ikke de eneste, der benytter deres eget net. De leaser det også ud til full rate, og de leaser det ud til M1. De to er faktisk langt billigere end TDC selv. Her vil jeg altså kigge på M1, og jeg vil kigge på full rate. Gå ind og tjek flere guides på mobilbredbåndpriser.info. Vi fandt altså 3 TDC antenner meget tæt på os. Lad os se, om der kommer nogle flere. Måske nogle tættere. Det gjorde der ikke. Mens vi kigger på, hvad der kommer af planlagte, vil jeg lige opsummere. Altså er der 3 TDC-master forholdsvis tæt på dig, og der er lidt forskellige andre spredt rundt omkring. Derfor må vi forvente, at TDC vil kunne levere den bedste dækning i Sorring. Ud fra det kan du roligt købe TDC og forvente at få en forholdsvis høj hastighed. Du har en rimelig god dækning, og du kan ikke være helt sikker på de andre. Husk, du altid kan
teste det og levere det retur. Du har 14 dages fortrydelsesret, hvis du køber på internettet, og så har du mulighed for at teste dit mobile bredbånd. Brug masterdatabasen, inden du bestiller, og se flere guides på mobilbredbåndpriser.info.